vi lige tilbyde her, og må vi så i virkeligheden fortælle jer, hvad vi synes, det skal handle om. Så I kunne ikke finde på os at være valgflæsk sådan rigtigt? Det er der ingen grund til overhovedet. Vi har en god politik. Men nu står vi jo midt i en valgkamp, hvor der jo som regel kommer netop politiske idéer op, altså det, som netop bliver kaldt for valgflæsk, hvor man lover vælgerne alt muligt. Hvad skal I ud og love folk nu? Jeg tror, at man skal forholde sig til hverdagen. Jeg tror, man skal forholde sig til, at vi har en krise, der krasser, og der skal være opmærksom på vores økonomiske politik. Fordi uden en god økonomi har vi ingen tryghed, vi kan risikere, at renten stiger, boligerne bliver sat under pres osv. Og det kan folk jo ikke lide, og det forstår jeg godt. Men derudover er det også udlændingepolitik, det er EU-politik, social- og sundhedspolitik, retspolitik. Og så er der vel også en opgave foran jer i forhold til at forsikre folk om, at VKO-flertallet...